Velkommen til part 2 af En dag i mit liv. Jeg startede med at tjekke, om min tissemand var der. Det var den. Så spurgte min menneske mig, om jeg ville ud og gå tur. Det gad jeg altså virkelig gerne. Jeg elsker at gå tur. Det er det bedste at vise, tror jeg. Så fik jeg min sele på og var klar til afgang. Og nu skal I bare lige se, det ligger hver dag i dag, venner. Yes, det kan jeg lide. Så skulle jeg lige vise, hvem der bestemte byen. Herinde, der plejer der at gå heste. De var der ikke i dag. Ellie, du skal ikke filme far, mens han skider. Det skal jeg ikke bede om. Nej, tak. Så skulle jeg lige lugte, om den var fin. Det var den. Så var der en brunbasse. Men mit menneske siger, at jeg ikke må spise den. Så ind med os igen. Så var det tid til at lege med mus. Men det er ikke en rigtig mus. De tager dem på mig. Da vi havde leget lidt med mus, så fik jeg et okseben. Det kan jeg enormt godt lide. Og jeg kan faktisk rulle rundt for det. Men tak fordi I så med, venner. Det her det var en dag i mit liv. Hej!